Kan vi ikke Nej, ikke sådan der. kan vi kigge på traktor? Nå. Øj, så kan du se, din traktor holder derhen. Kan du se den? Hvad? Det er min. Ja, det der. Jamen det? Nu skal far lige vise dig, Mads, ikke også? Prøv at se. Prøv at kigge der. Så kører den. Stop. Slip. Kører du selv? Stop. Lige når du trykker på den der nede, så kører den. Så skal du dreje på rattet, jo. Pas på, mor. Så tryk på den. Er den fin? Nej, du må ikke køre mig ned, er du da tosset. Sådan der. Kan du også sætte, mor? Må jeg sidde der? Der kan mors mølle ikke være. Nej, det Så tror prøv jeg at heller trykke ikke. på pedalen. Så skal du huske at dreje på rattet, jo, ikke? Skal du kigge, hvad du kører? Og så tryk. Prøv at køre herop. Kør det op. Prøv at køre op til udstuen. Tryk på pedalen, og så kør. Du skal have fået herop. Sådan. Så tryk. Nu skal du dreje på rattet. Så drejer du på rattet. Deroppe af. Drej på rattet. Drej på rattet. Drej på rattet. Den vej der. Drej på rattet, Mads. Stop. Stop. Dreje på rattet, ikke? Så du kommer derhen, hvor du gerne vil. Kan du se, så kan du styre den her. Så prøv at trykke på speederen igen. Så drejer du på rattet. Ja, se her. Se far, vise dig her. Op, så kan du låne ned. Sådan. Der er noget på. Så prøv at se heromme. Ja. Nej, se, sådan skal man nemlig trække op i den her. Træk. Ja. Sådan. Så kan den lige tippe af. Der er noget på. Ej, jeg synes lige, du skal lære at køre på den først, du. Skal du hov? Mads? Skal du ikke lige have lukket bagsmækken, inden du kører? Så lukker sig. Stille og roligt. Sådan. Den er lukket begge sider nu. Den er lukket. Nu kan jeg opstyre. Ikke kat. Jo, det skal vi have på. Nej, ikke så meget. Når man hiver i den, så bakker den. Ikke også? Nej, prøv at se, når du trykker den ned, så bakker du. Hold, ikke hiv i den. Så kører den fremad nu. Kør. Tryk på den. Drej på rattet. Du skal dreje på rattet også. Du skal trykke kort ned på. Ja.